Kat på varmt blik tag af Tennessee Williams handler blandt andet om Big Daddy. Big Daddy er ved at dø af kræft. Det får han så at vide, at det skal han ikke. Det er mig, der er bossen her. Det er mig, der igen bestemmer. Vi kommer ind her, hvor det er Big Daddys fødselsdagsfest. Men den bliver langt fra så festlig, som de havde forventet. Hvad helvede er der nu i vejen med dig, Dad? Jeg spiller Brick, hans søn, en tidligere sportsstjerne, som nu er blevet sportskommentator, og er begyndt at drikke af forskellige årsager. Du er den eneste, jeg kender, der kan drikke uden at tage på. Og Maria Askehave spiller min kone, Maggie. Er det noget? Maggie the Cat. Nej. Når et ægteskab støder på grunden, findes grunden der. De to, deres ægteskab, det fungerer på den måde, at de har lavet nogle særlige aftaler og betingelser. At leve sammen med en, du elsker, kan under tiden være mere ensom, end at leve alene. Så den her skæbnesvanger nat, der bryder hun aftalerne. Nu er jeg blevet stærkere end dig. What good is it for a man to gain the world yet lose his own soul in the process?